Brandt. Jeg er antropolog og arbejder på Aarhus Universitet på afdelingen for antropologi, hvor jeg især beskæftiger mig med Indonesien, men ud fra det her fokus eller den interesse, jeg har haft i mange år med Indonesien, er der ligesom vokset en lang række forskellige ting. Blandt andet er jeg med i et stort projekt om det antropocene, hvordan det er, at vi som mennesker har relationer med ikke-menneskelige arter i vores samtid, i vores samfund og i vores fremtid. Vi skal tale mere om både Indonesien og det antropocene, men jeg kunne godt tænke mig at starte med at høre, hvordan antropologien egentlig kom ind i din verden. Ja, når man skal fortælle sådan en historie om sig selv, så er det jo altid lidt en fiktion. Så lad mig starte med en slags fiktion, så kan jeg fortælle, hvad der skete bagefter. Jeg synes, når jeg tænker tilbage, at jeg altid har ville lave antropologi og studere antropologi. Jeg kan huske, da jeg sådan som teenager så jeg en BBC-udsendelse, som var sådan et portræt af Richard Leakey, den store paleoantropolog, som fandt nogle af de første mennesker, Homo ergaster, og hans store diskussion med en anden paleoantropolog, der hedder Donald Johnson, som fandt Lucy. Og deres sådan diskussion om, hvor mennesket kom fra, det første menneske, og deres jagt på det, der hedder Missing Link dengang. Der kan jeg huske, at jeg tænkte, jamen det er jo lige præcis det, jeg ville studere. Det behøver ikke, det ved jeg jo alt om det her. Så gik jeg igennem gymnasiet, og min studievejleder, som jeg præsenterede det her fag for, sagde, kendte det ikke og var nødt til at kigge længe i sin fagbog for at finde det, men endte så på antropologi, og der kan jeg huske, da jeg startede på antropologi i Aarhus, der fortalte jeg det her, at jeg var interesseret i hovedskaller og prøvede noget at finde ud af noget om menneskelig evolution. Så sagde min tutor, jamen det kan du sagtens her på antropologi, kan du studere hvad du vil. Og så skete der faktisk det, at de næste 15-20 år lavede alt muligt andet. Men den der fascination, du gik ind i antropologien med, og sådan den meget sådan måske lidt barnlige fascination af, hvad antropologi egentlig er, altså hvordan var det at møde, kan man sige, virkeligheden på universitetet, hvor der så pludselig var videnskab og videnskabsteori og sådan nogle metoder og ting, man skulle tilegne sig. Hvordan oplevede du det? Altså, det er jo, synes jeg, den største udfordring ved det, vi laver på universitetet, det er, hvordan vi bliver ved med at fodre og vedligeholde folks barnlige entusiasme, samtidig med, at vi giver dem en indsigt i verden. Og jeg synes, altså når jeg ligesom, det var hårdt, det var super hårdt, fordi man jo lavede alt muligt andet. Men i virkeligheden, hvis jeg skal prøve at sige noget om det nu, så synes jeg jo egentlig, at det er den der barnlige entusiasme, den barnlige nysgerrighed ved verden, som er hele grundlaget for antropologien. Det er jo fordi, man grundlæggende godt vil vide noget om, hvad mennesket er for en, og er villig til at gøre det på en sådan måde, at man stiller spørgsmålstegn ved det, vi allerede ved om, hvad mennesket er. Og spørgsmålstegn ved alle de grundlæggende ting. Er mennesket overhovedet så anderledes end dyr, for eksempel? Hvis mennesket er, hvad er det så for nogle kriterier, vi stiller op over for det? Er det nogle videnskabelige kriterier, eller er det nogle andre? Antropologer er jo sådan nogen, som prøver at arbejde imod globale hierarkier, kunne man sige. Altså, hvis der er en autoritet, hvad enten det er en videnskabelig, eller en politisk, eller en eller en global diskurs om et eller andet, om hvad noget er, for eksempel hvad mennesket er, så er det egentlig vores pointe, at vi går ud til folk, som aldrig bliver hørt. For eksempel har jeg brugt selv 4 år i en landsby i det østlige Molukkerne, og lært mig lokalsproget, og egentlig prøve at finde ud af, hvad de mener om verden. Blandt andet, hvad mener de, et menneske er? Hvad er forskellen mellem mennesker og ånder og forskellige dyr, og så alle mulige kategorier af væsener, der kan bevæge sig igennem. Og pointen med det er jo, at man så prøver at sige, bring den her anderledes virkelighed, den her anderledes sunde fornuft ind i spil på en eller anden måde med den sunde fornuft, vi er blevet givet igennem vores opdragelse, baggrund og videnskab. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Og det er, at du ret hurtigt havner i Indonesien og laver feltarbejde i Indonesien. Hvad skyldes det? Det er jo også på samme måde en lang række af tilfældigheder, som på mange måder også var en fejltagelse, som endte med at blive god alligevel. Jeg synes, de år, jeg har brugt næsten 4 år i Indonesien over en lang, lang periode, og det har lært mig at være, jeg kalder det selv,
positiv fatalist. Altså ideen om, at man ikke rigtig ved, hvad der sker, men det skal nok gå alligevel. Det er nok i virkeligheden for the best af det, der sker. Grunden til, at jeg kom til Indonesien, var egentlig også en fejltagelse. Det var, dengang var studiet et helt andet end det, der er i dag, før fremdriftsreformer og alting. Der havde man, kan jeg huske, imellem grunduddannelsen, som bacheloren dengang hed, og så kandidatuddannelsen, der havde man et halvt år, hvor der ingen undervisning var. Helt eksotisk at tænke på i dag. Og der bestemte jeg mig for at tage rygsækken på nakken, og så tage ud på rundrejse rundt i Asien, og var blandt andet så 2 måneder i Indonesien, hvor jeg brugte noget tid på Kalimantan, som er den indonesiske del af den ø, der hedder Borneo, i nogle transmigrationslejre. Indonesien dengang var sådan et land, som eksporterede folk fra de folkerige øer, Java og Bali, ud til de mindre befolkede øer, som del af sådan et stort politisk projekt om at skabe national homogenitet. Og der var jeg i nogle af de lejre der, og det der man jo så, det var, hvor forfærdelig en situation det egentlig var for de der javanesiske transmigranter, som blev sat midt i en urskov med 2 hektar land, i et område, hvis økologi og befolkning og sådan noget, de slet ikke kendte. Og det var det egentlig det, jeg tænkte, jeg ville studere. Det var bare et politisk sensitivt emne, så jeg endte et andet sted. Men man kan sige, det var det, der gjorde, at jeg blev tiltrukket til det. Og så er nogle lange omveje, endte jeg i Australien og tog min master, så min PhD der. Men er det den der første Indonesien-tur, der sådan bliver en slags point of no return, eller der, hvor du tænker, det her, der er noget i det her, jeg skal bruge mit liv på at beskæftige mig med, fordi du har været afsted mange gange sidenhen? Jamen, det var det helt sikkert. Jeg fandt ud af, hvor fantastisk et land det er, altså hvor utrolig venlige og åbne og dybt interesserede i mig indoneserne var. Men samtidig også, hvor forskellige indoneserne er. Det er jo et land, som har måske mindst 300 forskellige slags sprog, og lige så mange befolkningsgrupper, og som er et land med en utrolig interessant historie, besat af koloniseret af hollænderne, og en uafhængighedskamp, som er utrolig interessant, og også en nyere historie, som jeg synes er interessant. Så Indonesien har altid for mig været sådan et spejl på, hvad der skete i resten af verden. Når vi ser på det fra Danmark, så tænker man, at Indonesien er sådan et eksotisk fremmed sted. Men det er på mange måder et sted, der er lige så globalt som Aarhus eller København, og mange af de ting, som vi går og beskæftiger sig med, beskæftiger de sig faktisk også med. Og det er så det, hvor jeg synes, at man kan holde den sunde fornuft, man har i Indonesien om et eller andet fænomen, globalisering eller demokrati eller hvad det nu er, op imod den sunde fornuft, som vi har herhjemme, og egentlig spejle vores sunde fornuft i deres. Antropologi, kan man sige, er egentlig studiet af det sammenlignende studie af den sunde fornuft. Det virker lidt bedre på engelsk, hvor man sund fornuft siger man common sense. Og common sense betyder, at den er fælles, en fælles fornuft. Men hvem er det, den er fælles for? Der etableres jo sådan nogle idéer om, hvordan verden er i alle kulturer og samfund. Og det er så interessant at sammenligne dem. Det, der så er sket nu i de sidste, efter krigstiden, det er, at en bestemt type global fælles sund fornuft har spredt sig, som vi alle sammen skal forholde os til. Og det er så interessant at se på, hvordan man i Indonesien forholder sig til globaliseringens sunde fornuft på en måde, og hvordan vi her i Danmark forholder os til den på en anden. Det lyder som egentlig meget traditionelt antropologisk arbejde, ud i felten osv. Har det altid været en drivkraft? For der har jo også været andre bevægelser inden for antropologien, og en kritik af, om man overhovedet kunne tage ud og studere fremmede folkeslag og vende hjem med objektiv viden. Hvordan den diskussion, som jo i hvert fald i 80'erne, måske starten af 90'erne, var heftig inden for humaniora og inden for antropologien, hvordan oplevede du den? Jamen, den var jeg jo midt i. Jeg var jo på et spider-eventyr. Jeg var tiltrukket af antropologi, fordi det også gav mig muligheden for at tage på eventyr. Og jeg var meget insisterende på, at jeg skulle ud et sted, som var langt væk, og jeg ville gerne investere den tid i at lære lokalsprog, ikke bare nationalsproget, men også lokalsproget, og sætte mig ind i deres kosmologi, deres livsopfattelse og verdensforståelse. Og det var jeg indstillet på, at det skulle tage tid.
Og der er det rigtigt, der skete i en periode der i starten af 90'erne, hvor resten af faget i høj grad havde vendt sig mod den der eksotisme, man mente, der lå begravet i det der, at man ligesom søgte ud til det fremmede og ville studere dem, som om de var helt anderledes end os. Hvor tendensen var, at det var meget bedre at blive hjemme og studere nogen, der lignede os selv. Det endte dog med, den der bevægelse endte ligesom med at opsluge sig selv, fordi politisk var det jo helt umuligt at foreslå på den lange bane, at vi kun studerer os selv. Det passer jo enormt godt på en politisk højrefløj, selvom det dengang kom ud af den politiske venstrefløj, men den der isolation, at man ligesom kun skulle studere sig selv, fordi alt andet var imperialisme, synes jeg var en underlig navlebeskuende idé, som jeg synes nu er blevet afviklet på en interessant måde, fordi samtidig med, at folk begyndte at sige den slags, så begyndte hele ideen om globalisering jo at komme op, altså at vi var nu forbundet med alle de her tilsyneladende anderledes mennesker på en helt anden måde. Så faget, kan man sige, var en... Det, der skete med antropologien og studier af de anderledes, var jo, at man på en gang blev klar over den eksotik, der lå begravet i det her studie, men samtidig også kunne se, at vi nu levede i en verden, som var global, og hvor de anderledes var forbundet til os. Så på den måde studerede vi allerede os selv ved at studere de andre. Har du nogensinde følt, at du skulle forsvare, hvorfor det var vigtigt at forske i det her emne? Hvorfor det var vigtigt at tage til Indonesien og studere indonesere, det her eksotiske folkeslag, som du har studeret? Altså, har du følt et behov for, måske ikke internt blandt kolleger, men eksternt at skulle forsvare og bruge tid på den slags? Jamen, det gør jeg hele tiden hver dag med mig selv. Og jeg ønsker nogle gange tit, at jeg var læge. Fordi så var problemet om, hvad man lavede i verden, og hvordan man hjalp verden, ikke til stede. Det er den store udfordring for humaniorer generelt jo. Men måske især, når man studerer sådan noget tilsyneladende irrelevant, som antropologi, og befinder sig i en støde landsby i 4 år. Det sted, hvor det begyndte for mig, ironien i, hvordan så noget her sker, hvordan relevans i virkeligheden etableres, kom til mig, da jeg i 97 havde fået et legat til at tage til Indonesien. Jeg skulle ned og studere noget om modernitet og trolddom, og tog afsted, samtidig med, at en af de første El Niño-tørkeperioder fandt sted i Sydøstasien, hvor store skovbrande på Borneo betød, at lufthavnen i Singapore skulle lukkes, og der var tale om, at mange 100.000 mennesker ville få luftvejsproblemer som en effekt af det. Det var store nyheder i hele verden. Og pludselig blev jeg ringet op af medier, som meget gerne ville høre om mit studie af Indonesien, fordi Indonesien pludselig nu ikke var et eksotisk sted, men var et sted, hvorfra en global fare var opstået. Og pludselig gik det her område, som jeg studerede, fra at være irrelevant til at være super relevant. Og mindede mig om, synes jeg, lidt ligesom mit eget studie, som havde fundet sted i Australien, hvor Indonesien var super relevant, og i Danmark, hvor det overhovedet ikke var, hvor tilfældig og historisk snæver et hvert relevansbegreb er. Noget af det, du har kastet over her på det seneste, kan man jo i hvert fald ikke sådan rigtig diskutere, om er relevant eller ej, men nemlig det her om det antropocene. Hvad er det antropocene er? Det antropocene er et begreb, som er foreslået af nogle klimaforskere og geologer for at beskrive en verden, hvor mennesket i høj grad er blevet naturkraft. Antropo kommer jo fra det græske antropos, og sen er en tidsalder. Så ideen er, at vi nu lever i en tidsalder, hvor mennesket sådan set er blevet en geologisk faktor på linje med alle andre geologiske dynamikker i verden. Det her forslag kommer ikke fra nogle pladerhumanister. Det kommer fra højst oppe på det videnskabelige hierarki, nemlig fra geologien og klimaforskningen, som jo egentlig ved at sige det her, foreslår, at man for at forstå vores egen tidsalder
klimaforandringer, artsudryddelse, biotopforandringer, er nødt til også at inddrage mennesket. Og det synes vi i det projekt, der hedder Aura, som jeg er med i sammen med Anna Ting, som er en professor fra Californien, som leder det. Vi synes, at det her jo sådan set er en slags invitation til samarbejde imellem naturvidenskaben og humanvidenskaben, fordi man egentlig siger, at adskillelsen mellem de fag, der studerede natur i sin rene form, og så dem, der udelukkende studerede mennesker, som om det ikke har noget med natur at gøre, at den der adskillelse, som vi har på universiteterne, som en fast del af den fakultære opbygning, jo sådan set ikke længere er er den bedste måde at organisere viden på, hvis vi forstår, hvordan verden er. Du har jo gået ud fra at tidligere været vant til at forske sådan meget, altså kun brugt antropologien. Det er pludselig at skulle være i et fagfællesskab med alle mulige andre, og prøve at forstå et emneområde sammen med naturvidenskabsfolk og alle mulige andre. Hvordan er det at agere som antropolog i sådan et felt? Jeg tror, at antropologer er de helt rigtige til det her, fordi antropologer er professionelle amatører. Altså, da jeg startede på feltarbejde i Indonesien, var jeg også en naiv amatør. Jeg vidste ikke noget om det, og jeg brugte hele mit arbejdsliv i Indonesien på at være en, der ved mindre end de mennesker, jeg snakker med. Det samme er, uanset hvilket tema jeg har haft, det er at beskæftige mig med demokrati, men der er masser af mennesker, der ved mere på statskundskab end demokrati, end jeg gør. Jeg laver noget om forstvidenskab og plantager, men der er agronomer, der ved, og forstbotanikere, der ved meget mere om skove, end jeg gør. Nu arbejder jeg så med biologer, som ved meget mere om den biologiske verden, end jeg gør. Men det antropocene er jo præcis det her at sige, at de mekanismer, der indgår i den biologiske verden, er altid allerede også sociale og politiske. Du kan ikke forstå klima, hvis du udelukkende snakker om CO2. Du er også nødt til at snakke om Kyoto-protokoller og politiske aftaler og sådan noget. Du er også nødt til at forstå, hvordan folk rundt omkring i verden skiller mellem vejr og klima, for eksempel. Du er også nødt til at forstå, hvordan moral er. Hvordan er det, vi skal tage ansvar for det her, den her erkendelse, at vi i høj grad er ansvarlige for de forandringer, vi ser omkring os i verden. Så det antropocene er på en gang biologi, politik, kulturvidenskab, filosofi og en masse andre ting. Og på den måde er mit samarbejde, eller vores samarbejde med biologerne, sådan set ikke anderledes, synes jeg, end samarbejdet, jeg har haft med andre før. Nemlig, at det egentlig er en åbenhed over at forstå og prøve at fusionere de forskellige idéer og perspektiver og faglige indsigter, vi har, til sådan et fælles projekt. Den her oprindelige undren og nysgerrighed, du kom ind i faget med, forsøget på at forstå de første mennesker, den fascination. Er du lige så fascineret af verden i dag, af menneskene i den, og prøver at forstå dem, som du var dengang, du startede på universitetet? Ja, det er jeg. Jeg synes jo, med det her Aura-projekt, er jeg ligesom kommet tilbage til Richard Leakey og Donald Johnson fra før, fordi at ideen om, at vi er ansvarlige for naturen, er en del af ligningen. Den anden del af ligningen er jo også den stigende erkendelse, der er kommet af, at mennesket ikke bare er et kulturvæsen. Altså at de gamle modsætninger, der var imellem, at man forstod mennesket enten som et biologisk væsen eller som et kulturelt væsen, er i høj grad brudt sammen, fordi man er begyndt, synes jeg, at have en meget mere frugtbar forståelse for den dialektik eller det samspil, der er imellem biologiske og kulturelle faktorer. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Har du et særligt håb for din forskning? Altså et eller andet, du håber at kunne give videre? Så min egen anvendelse, synes jeg, at først og fremmest kommer i undervisningen. Altså jeg synes, man kan godt være i virksomheder eller i medier og give noget videre der. Men jeg synes for mig, at den vigtigste arv, jeg kan give, det er egentlig at gøre unge mennesker, som vi har ude på vores fag, nysgerrige på verden, og at give dem redskaberne til også at forvalte den her nysgerrighed på en interessant måde, snarere end at bruge videnskab som sådan en hammer, der skal slå nysgerrigheden ihjel. Jeg synes, vi skal øve os på universiteterne meget mere at dyrke den her nysgerrighed, eller lade folk
udvikle og kultivere den på en sådan måde, at den kommer ind i nogle faste rammer, for jeg synes ikke, nysgerrighed og systematicitet er forskellige, altså at videnskabelig grundighed og nysgerrighed er modsætninger. Man skal jo have dem ind på en eller anden måde, og udfordringen, synes jeg, i universitetspædagogikken, det er at tænke på nogle modeller, hvorpå vi gør det, og også have nogle forløb og nogle undervisningsmetoder, som genererer det her. Er der plads, er der tid til den her undren stadigvæk på universitetet? Jamen, det tror jeg. Altså, jeg er jo positiv fatalist. Jeg tror på, at de forandringer, der sker i universitetsverdenen, nok skal ende med at blive gode. Der er masser af folk, der har masser af kritik af det her, og det har jeg også selv, men jeg vælger egentlig at sige, at de forandringer, der er sket i de sidste 5-10 år, har for mig personligt faktisk været ret gode. Og på mange måder for faget, synes jeg også har været super godt. Vi er jo efterspurgte i verden i dag som antropologer på en helt anden måde, end vi var før. Det afspejler sig desværre ikke i dimittent arbejdsløsheden, men det afspejler sig i, kan man sige, i det offentlige rum, hvor tit man ser antropologer udtale sig om mange forskellige ting. Så der er en interesse i faget. Det ser vi også blandt tilstrømning af studerende, som er, synes jeg, et